der er sådan en, en vilje eller en drive for hele tiden at forbedre sig. Og der er mange vidensbegærlige mennesker. At være nytænkende og arbejde med ny teknologi. Man får frihed og mulighed for at være med til at skabe ikke bare resultater, men også den her digitale rejse og transformation, som DFDS jo ligesom er inde på. Fleksible arbejdstider. Du får lov til at følge de projekter, som du ved, at du kan vise dine styrker i. Det er jo nemt at komme herud, ikke? Det er jo bare lige en tur på cyklen, så er man i Nordhavn, ikke? Gennem brugerforståelse og udvikling, at man så ligesom får skabt det bedst mulige behov, eller produkt, man kan, ud fra de behov, der er. Altså, det giver dig en lille smule credit med børnene i hvert fald, når man kan pege over på Oslobåden og sige, den er jeg med til at få til at sejle. At vedkommende har noget på hjertet. Humor er altid en god ting. Hvis du spørger mig, så skal det helst være en, der ikke er selvhøjtidlig. Åben og glad, fordi det er alle andre. Jeg har lyst til at blande sig, har lyst til at engagere sig. Der virkelig har noget passion omkring det, han eller hun laver. Har en faglig stolthed. Tror på det, man kan, og man også bare tror på det, man ligesom kan se er rigtigt. Viljen til altid at vil udfordre sig selv og vil udfordre den viden, man tror, man har.